folkens. Velkommen til noget. Roblox. Mange af jer tænker nok, det er ikke lige mig, men jeg tror nok, det skal være sjovt. Så Roblox er gratis, for dem jeg ikke ved det. Det er bare www.roblox.com. Og så kan du enten spille som gæst, eller lave en bror og spille. Så ja, jeg synes bare, vi skal komme i gang med at spille og spille. Hvilket jeg også har tænkt mig. Så det er nok en god idé. Det er flag. Er det capture the flag eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Ikke særlig klogt fra den her side af. Okay. Det blev lige pludselig meget, meget underjordisk. Jeg ved ikke, hvor fladet er. Det er derhenne. Hvad sker der nu? Smarties. For jeg er rigtig ved det, så det er den går for smart, så det er Smarties. Get that flag. Go up, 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 up. Kan man egentlig godt se flaget, hvis det er blevet taget? Altså, det er sådan lidt bare hvad jeg tænker. Det er da ikke særlig fedt, hvis man kan se, hvor flaget det er. Jeg løber med det her. Tillykke, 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 tillykke. Vi ses. Farvel. Ikke min ven. Ikke min ven. Ikke min ven. Ikke. Okay, jeg hader dig. Yo, dude. Et eller andet. You accept. Haha. Red loser. Aha. Blue wins, haha, red loser. Okay. Jeg var godt nok rød, men okay. Når jeg spillet det her lidt længere, jeg har taget et par videoer. Vi kunne jo for eksempel prøve en, jeg faktisk rigtig godt kan lide. Og det er Mad. Nej, det hedder ikke engang Mad. Det gør det faktisk ikke. Det hedder Darkness 2. Men det er også Mad Studios. Yes. Og det tager nok lige et par minutter for den her komme op, men det gør ikke noget. No. Yes, okay. Twitch.tv/Man Studios Darkness 2. Please wait. Okay, nu bliver det måske lidt højt. Så yes, det er det Darkness 2. Nu kan jeg fortælle jer det nogle spil, imens den ligesom er i gang med det her. Spillet handler om, at du ligesom er et sted, hvor der er sluppet et monsterløb og er totalt sindssyg i fjeset. Hvis man kan sige det sådan, for at sige det på en meget, meget sådan måde. Hvor du spiller som for eksempel gæst, bruger, og du går rundt og kan finde nogle forskellige våben som Uzi og maskinpistoler og M4A1 og ja, og så er der noget der hedder en Juggernaut. Skal lige prøve se om vi kan finde en. Det er der ikke. Juggernaut, det er når du ligesom har sådan en skjold omkring dig, og du ligesom starter med en health pack, en ekstra sindssyg pistol og en pistol, som for eksempel ham her han har. Det er en almindelig pistol, som starter med. Så yes, nu skal vi lige prøve at se, hvor Houston, you have a problem. You can't find them.
hvor I har dem. Der er de... de er derinde. Et nok. Ja. Jamen, og når du er et monster, så hvis du dræber en, så får du mere health her. Så yes, det er bare sindssygt sjovt. Den her runde tog så 5 minutter og 29 sekunder, hvilket tog 2 minutter, nej 1 minut for os. Super duper. Ups. Ikke slå til kameraet, det er nok en ret dum idé. Godt ramt helt henne ved skærmen endda. Jeg skulle ikke sætte det rigtigt. Sådan.